Welcome to a new episode of Successful Entrepreneurs, and this is an interview normally with successful entrepreneurs, but we have decided to make a little bit spice on this today because a lot of entrepreneurs are doing yoga to have some more success in the daily life. And I have tried that myself just a little bit to see if yoga will help me to, give some more power to my business. And it helped me, but right now I have just tried to find a person who are an expert in this yoga world, and that is Tine, and she is living here in Frederiksberg, which is in Copenhagen in Denmark. And right now we will go inside and talk with Tine, so you will have an idea about what the studio is looking like, and also learn some different things, hopefully. Well, let's go here. This is the studio where she have. She's opening, and that is Tine. Hello. Nice to see you, Tine. Welcome. And the thing is, Tine is, as I mentioned, an expert in yoga. And maybe Tine, you can introduce yourself. But for you guys, it will be in Danish, but there will be subtitles down below, so you can follow the different routines. Yeah, so Tine, please introduce yourself. Ja, hej. Jeg hedder Tine. Jeg er yogalærer, og jeg har fordybet mig i yogaen, fordi jeg selv har oplevet, at yoga har været rigtig godt for mig. Yoga kan du bruge i perioder, hvor du har særlig meget stresset og travlhed på dit arbejde. Men du kan også bruge yogaen til at styrke og strække din krop, og yoga er godt for alle mennesker. Du behøver ikke at være særlig smidig eller særlig stærk, men yoga vil gøre noget godt for dig i din hverdag. Så vi arbejder med at få mere kontakt til kroppen, komme hjem i kroppen med en travl hverdag. Og så arbejder vi med åndedrætsteknikker, og jeg har oplevet for alle de elever, jeg har haft, at de har fået et større velbefindende og mere kontakt til dem selv, så jeg kan bestemt anbefale det for alle. Perfect. So with that being said, right now I have to change my clothes, right? Because otherwise it will not work. So right now I'll go inside, change the clothes, and then we will meet at the room inside here where Tine will show us a lot of different moves and exercises. Så nu er jeg skiftet, og Tine, vi skal i gang med den første øvelse. Og kan du ikke fortælle lidt om den første øvelse, hvad den er godt for og så videre? Vi skal faktisk lave en række yogaøvelser, som ovenpå en travl hverdag kan give dig noget grounding, noget kontakt til din krop. Man kan sige, at tanken med yoga er at lokke dig ud af tankerne og ind i kroppen, få kontakt til dit åndedræt, så du kan faktisk ikke gøre meget andet end at bevare fokus på kroppen, på din balance og på din styrke. Så derfor starter vi med denne her serie, som er en række sådan stående, let udfordrende øvelser i et lille flow, kan vi kalde det. Spændende. Okay. Og til nogle af jer, så som jeg også sagde i starten, så har jeg prøvet at lave nogle enkelte øvelser i yoga, men jeg har som sagt aldrig haft kontakt til en, der virkelig ved meget om yoga. Så jeg har også selv personligt er meget interesseret i det her og glæder mig meget til det. Så Tine, lad os starte med den første øvelse. Ja. Og jeg ved ikke, måske du skal starte med lige at vise, hvordan man gør det, og så måske fortælle lidt om, hvordan den kan gøre, at du får et bedre underdrej. Jeg ved ikke, om det var den første, du vil starte med. Jamen altså, vi skal starte med at stå på måttens forreste tredjedel, så der kan du stille dig. Ja. Og så skal vi stå i mountain pose. Tadasana. Og der står du med hoftebreddes afstand mellem fødderne. Ja. Og lige trækker navlen mod rygsøjlen, retter dig op. Og lad toppen af hovedet pege op mod loftet. Så står du lige her et øjeblik, toppen af hovedet. Sådan lige næsen lidt længere ned mod gulvet. Sådan der, super godt. Før skuldrene lidt tilbage, åbn forsiden af brystet. Så kan du lige skabe kontakt til undersiden af dine fødder. Mærk dine fødder, og mærk sådan dit fundament. Man kan sige, når fundamentet er stærkt, så kan vi skabe sådan et løft op igennem hele kroppen. Så vi starter med at samle hænderne foran hjertet her. Så samler du hænderne. Og så tager du en dyb indånding og fører armen hele vejen rundt. Og så laver du et stræk, hvor du strækker dig op mod himlen og mærker kontakten til underlaget her. Så samler du hænderne, og så bøjer du i hoften, og vi laver en foroverbøjning hele vejen forover. Du skal hele vejen ned og
nå gulvet med dine fingerspidser, så kan du bøje lidt i knæene. Så står vi her i en foroverbøjning, Uttanasana. Herfra sætter du håndfladerne i underlaget og træder tilbage til den høje planke, så et stort skridt tilbage. Ja. Ja, super. Så står vi her et øjeblik, og her kan du tage en dyb ind- og udånding. Du behøver ikke at være lyd på, men det kan da godt være. Så skal vi sænke os langsomt ned imod underlaget. Der bruger du dine arme og sænker dig hele vejen ned. Rigtig godt. Så placerer du hænderne ud foran brystet. Så ned på begge sider her. Albuerne ned langs kroppen. Nu laver vi kobraen, chaturanga. Og der løfter vi brystet væk fra underlaget, samler skulderbladene på bagsiden, så du løfter dig op. Ikke højere, end at du kan være med, så letten skal du ikke kunne mærke det i, så er du gået for højt op i løftet. Sådan der. Ja, rigtig godt. Herfra der skal du underdreje dine tæer, og nu skal vi løfte os hele vejen op til et hundestræk, det omvendte V. Så du sætter ligesom af her, bruger din stærke krop, løfter dig hele vejen op. Fører halebenet op imod loftet, kommer ned og står på hele foden. Så kan du få hele foden ned i underlaget. Der er. Og du behøver ikke at hale ned i underlaget. Du kan sagtens stå på den forreste del af foden. Så står du her i et hundestræk. Prøv at få halebenet lidt tættere op mod loftet og stræk forsiden lang. Ardha Mukha Svanasana hedder den her. Okay. Trækker du vejret? Rigtig godt. Nu løfter du højre fod og løfter højre ben langt op bag dig. Strakt. Langt op. Stræk dig langt. Ja. Og så placerer du højre fod på indersiden af højre hånd. Eller hjælper din fod sådan frem. Mm-hmm. Ja. Sådan. Du kan lige tage fat og hjælpe foden lidt frem. Dit bagerste venstre ben er strakt så meget, som du kan strække det. Mm. Dit forreste knæ er over din hæl, så du har en lige linje op her. Så finder du lige balancen og kommer op med din overkrop. Ja. Så laver vi en high lunge, så vi strækker os op. Strækker overkroppen op her. Så mærk et stræk helt ned fra hoften og hele vejen op. Tag en dyb ind- og udånding her. Så sænker du armene. Fører den venstre fods hæl ned i underlaget og drejer din fod. Ja. Bøjer dybere ned i det forreste knæ. Nu skal vi ned og lave en kriya-stilling her. Kriya 2, Virabhadrasana. Så du retter overkroppen op. Fører skulderbladene bagom på ryggen. Strækker armene. Kigger ud over din højre hånd. Og kommer lidt længere ned i det forreste bøjet knæ, måske ned til 90 grader her. Mærk din fødders kontakt til underlaget. Højre albue placerer du på højre knæ. Super. Og så strækker du din venstre arm ud mod højre, så du laver et sidestræk. Så du strækker helt ned fra venstre fods tær. Og venstre hånd hele vejen ud mod højre. Mærk kontakten til underlaget. Og mærk dit åndedræt. Vi kommer tilbage til kriya 2, den hvor vi strækker begge armene. Kigger ud over højre hånd igen. Med dit stærke, krigeriske og beslutsomme blik. En øvelse, som kan føre til masser af aktivitet og beslutsomhed, men som også kan styrke lige præcis, at du når det mål, som du har. Virabhadrasana 2. Kriya 2. Før din venstre hånd ned mod dit venstre knæ. Stræk din højre arm højt op i loftet. Op imod himlen her. Reversed Warrior hedder den her. Super flot. Nu fører vi begge armene frem til den forreste del af måtten og kommer ned til planken igen. Så du fører din højre fod tilbage til din venstre. Det er hårdt det her, Tine.
Vi er kun lige startet. Ja. Så sænker du dig langsomt ned igen. Hele kroppen ned. Løfter op til kobraen. Forreste del af brystet løfter du op. Skulderbladene samler du på ryggen. Underdrejer tæerne, kommer op til hundestrækket igen. Hele foden ned i underlaget. Ja, hvis du kan. Og ellers står du på den forreste del af din fod. Så i det her hundestræk, Adho Mukha Svanasana, der strækker du forsiden langt. Halebenet op mod loftet. Så skal du løfte den venstre fod langt op bag dig. Venstre ben langt op bag dig. Og føre venstre fod frem til indersiden af venstre hånd. Eller hjælpe foden frem. Find dit fundament. Stræk dit højre ben. Venstre knæ over venstre hæl. Kom op med overkroppen. Og vi laver en high lunge her. Strækker op. Strækker dig langt. Okay. Nede fra fundamentet. Masser af styrke. Og længde opad. Super. Ja. Stræk det bagerste ben. Stræk. Ja. Og så placerer du armene ned langs kroppen igen. Før den bagerste fods hæl ind. Og foden parallelt med munden. Ja. Vi skal ned og lave vores krigerstilling igen, så du kommer frem. Bøjer i det forreste knæ. Retter dig op. Fører skulderbladene om bag på ryggen. Strækker armene. Virabhadrasana 2. Ja. Så fører du venstre albue frem til venstre knæ. Læner dig ned mod knæet ganske let. Laver en sidebøjning her. Højre arm ud mod venstre. Stræk armen ned over dit øre. Hele vejen ned mod venstre. Længere. Ja. Og vend armen den modsatte vej. Der, sådan. Og så oplever at du ligesom lader højre bryst, det vil sige gå fremad, og skulderen går lidt bagud. Så du laver et rigtig fint sidestræk her. Uden at dine hofter flytter, så kommer du op til kriger 2 igen. Hvor vi strækker armene. Og kigger udover. Sådan. Og så laver vi reversed warrior, hvor vi tager højre arm ned til højre knæ. Kigger op efter venstre strakte arm. Ja. Flot. Rigtig flot. Begge hænder frem til den forreste del af måtten. Og tilbage til plankens stilling. Herfra sænker du dig hele vejen ned til underlaget. Albuerne ind langs kroppen, ja. Og kobraen igen. Løft brystet op. Underdrej tæerne. Kom op til hundestrækket. Hvor du har halebenet langt op imod loftet. Det omvendte V her. Og så skal vi frem til vores hænder. Du kan enten gå frem til dine hænder, eller du kan kigge frem til dine hænder. Sæt af og hoppe frem til dine hænder. Rigtig godt. Stille og roligt med lige ryg. Kommer du op herfra, rejser dig stille og roligt op. Hele vejen op. Samler hænderne foran hjertet. Mærker kontakten til dine fødder. Og står her et øjeblik og mærker effekten af denne her lille række af øvelser. Namaste. Så det var dem. 5 øvelser. Det var den lille række af øvelser. Kom du hjem i kroppen, og fik du lidt mere kontakt til dig selv, kan man sige? Jeg kunne mærke rigtig meget med at få strukket ud i muskulaturen og åndedrættet specielt. Især når vi laver denne her, fordi så får man virkelig strukket ud. Jeg synes, det er helt vildt fantastisk kort. Det havde jeg ikke regnet med. Så det til jer derude, så vil jeg klart anbefale det, fordi yoga, det er jo, man kommer virkelig dybt ind i kroppen, og det havde jeg ikke forventet selv.
nu dyrker jeg også noget motion sådan nogle gange om ugen, så derfor vil jeg også sige, at det her det er nærmest meget hårdere, end det jeg plejer at gøre, så det er jo meget sjovt. Men Tine, nu er det sådan, så yoga her, det kan også være rigtig kompliceret. Så de her øvelser, jeg var ikke helt dårlig med. Det var okay. Jeg synes, det gik rigtig godt. Okay, det er dejligt. Første gang at være. Okay. Jeg klarede det godt, Rune. Men yoga, det er jo også, der er for mange, der er det jo rigtig kompliceret og kan være virkelig high level. Er der en eller anden øvelse, måske her til sidst, som du vil anbefale, eller som du måske kan vise mig? Så vi kan prøve at lave en øvelse, som du kan lave hjemme i stuen, og som egentlig ikke er så kompliceret, men vi kan lige prøve at stille til over til væggen. Så kan vi lave en øvelse, der hedder hunden op ad væggen. Okay, så den hedder hunden op ad væggen, og hvad hedder den på engelsk? Så, dogger. Den klipper vi bare. Det ved jeg sgu ikke. We just clip it. I don't know. Okay, så hunden op ad væggen. Så kører du bare. Okay, så du sætter dig her med fodsålerne ind imod væggen. Skal du være med? Ja. Ja. Og så har du hele håndfladen i underlaget. Du strækker dine fingre, og du mærker virkelig, at du presser ned i hele håndfladen her, så du har et stærkt fundament her. Så gælder det om, at vi ligesom skal kravle op af væggen, så du skal have bare fødder, når du laver den her øvelse. Det kan du lave i strømpesokker. Så begynder du sådan at tage et lille skridt op ad væggen, og så går du lidt længere op. Det er, hvad du synes, der virker bedst for dig. Så vi skal op og stå i sådan en 90 grader vinkel her. Så det vil sige, at du kan godt komme lidt længere. Ja, du skal passe på, det ikke? Se, det skal ende med, at du står i en 90 grader vinkel her. Og det der er med den her øvelse, det er, at den har den effekt, kan man sige, som yogaen taler meget om hovedstand og håndstand. Og her i de omvendte øvelser, der får du virkelig blod til hovedet. Den her, Tine, den er hård. Og her kan du stå hjemme i stuen og se fjernsyn, eller hvad du nu synes. Okay. Men måske, Tine, kan du ikke prøve at se, om jeg gør det rigtigt her? Fordi jeg kan jo ikke se det inde hos jer, men I kan se, om jeg gør det rigtigt. Jeg gør det sikkert ikke rigtigt. Men Tine... Så vi prøver lige, jeg tror, du skal lidt tættere på... Lidt tættere her? Tættere her på, okay. Ja. Og så kravler du op ad... Ja. Så, ja, du skal bare skal tomme hovedet lidt længere. Ja, du kommer lidt for langt væk fra. Ja, du kommer lidt for langt væk fra. Tættere ind mod væggen. Det er hvad vi skal øve det næste gang vi ses. Den er hård, den der. Og jeg vil sige, denne her, den kommer til at tage lidt tid for mig at lære. Fordi den er enormt hård at holde sig op med, både for skuldrene. Og nu dyrker jeg lidt fitness og så videre. Men stadig selv med hensyn til det her, der er det enormt hårdt. Så jeg tror, vi tager den næste gang. Vi laver en til jo. Men jeg kan vise dig en aller sidste, hvor vi også bruger væggen. Ja. Og nu skal du bare se her, den bliver du måske glad for. Den hedder nemlig Viparita Karani, benene op ad væggen. Ja. Der finder du en væg, sætter dig med hoften ind imod væggen. Og det her er en dejlig afspændende øvelse. Og først du er kommet op i den, der gælder det nemlig om at få benene væk fra hovedet. Og give fuldstændig slip på kroppen her. Og det er sådan en øvelse, som har en rigtig rar effekt, også oven på en travl dag, fordi jo længere du får benene væk fra hovedet, jo mere giver hovedet slip på tankerne. Det er sådan vores kæmpe flygt, tendens, som bliver positivt påvirket af at få benene løftet højt op, for så kan vi ikke løbe nogen steder. Og så er vi nødt til mentalt også at give slip. Så kan man sådan lukke øjnene her. Lad åndedrættet falde til ro. Giv slip på kæben og lad øjnene hvile sig. Ganske roligt, dybt i øjenhulerne. Og her kan du ligge sådan 3-4 minutter og give helt slip på kroppen. Den her øvelse, det er sådan en øvelse, som der har faktisk blevet forsket i, at mange oplever, at de kan bruge den, hvis de har problemer med at falde i søvn. Okay. Så det vil sige, at den er rigtig god at bruge mod søvnbesvær, fordi den virker så afspændende på sindet og kroppen. Nå. Du kan lige prøve, om du kan komme op i den. Og det er simpelthen nødvendigt at stå sådan her først? Altså, hvis du først er kommet for langt fra væggen, så er det utroligt svært at få
Og få rumpen tæt nok ind mod væggen, men du klarede det rigtig godt. Sådan der. Og Sådan her. så kan du gøre nakken langs. Du vil lade hagen komme en lille smule ned mod brystet, sådan. Så du ikke overstrækker der og giver slip på. Det kan være, du skal lægge armen ned langs kroppen. Det kan være, det vil være mere afspændende for dig. Det ser mere afspændende ud, ja. Præcis. Og så kan du sådan, når du laver afspænding, starte med at lige lade åndedrættet falde til ro. Og mærk åndedrættet og gør åndedrættet dybere og dybere. Jeg kan mærke, det er rigtig godt for min ryg. Ja, det aflaster ryggen fuldstændig. Og det er sådan en øvelse, som man næsten kan ligge og falde i søvn i. Jeg har lyst til det her, falder næsten i søvn nu. Ej, det er virkelig dejligt. Så det var Viparita Karani. Viparita Karani. Hedder den det? Viparita Karani. Viparita Karani, okay. Den er oppe ad væggen. Jeg tror, der er rigtig mange yogaøvelser, som jeg slet ikke kan udtale, men det kan være, at jeg kan lære det på et eller andet tidspunkt. Men Tine, er der et eller andet, du vil sige til sidst i forhold til, hvis der er nogen, som ligesom mig ikke ved så meget om yoga, men gerne vil bruge yoga til at kunne komme ned i gear, når de har haft en hård hverdag? Er der noget, hvor du siger, at det her øvelse, det er ligesom, det er noget, der kan give nogle forskellige fordele? Jeg vil sige, at de øvelser, som vi lavede i vores første række af serier, der kan man jo vælge enkelte øvelser ud og bruge. Hundestrækket er eventuelt en af de øvelser, som kan give dig noget ro, fordi du strækker hele kroppen, men du har samtidig også hovedet vendt sådan nedad. Så det har den effekt, som de omvendtstående stillinger har. Så bare det at stå i mountain pose, som vi startede med, lige at mærke kontakten til underlaget og mærke åndedrættet, har en rigtig positiv effekt. Det giver dig sådan en fokus på din krop, og man kan sige, hvis du er opmærksom på din alignment, som altså er at mærke dine fødder lige ret derop, toppen af hovedet, op imod loftet, så bliver du opmærksom på hele din krop, og øvelsen kan faktisk give dig en bedre holdning på sigt. Fordi du bliver opmærksom på at mærke hele din krop. Og man kan sige, at det der sker, når vi har en travl og hektisk hverdag, og vi stresser rundt, det er, at vi kan forsvinde væk i vores tanker. Så når vi laver yoga, så bliver vi bragt hjem til kroppen, og når vi laver yoga, så mærker vi kroppen, og vi mærker åndedrættet. Og kroppen og dit åndedræt er, kan man sige, vejen til nuet. For kroppen er altid ægte til stede lige her og nu, hvorimod du med dine tanker kan både være fortid eller fremtid. Ja, lige præcis. Så man kan sige, hvis du måske ikke lige synes, at du vil meditere eller sådan der til mindfulness, så er det faktisk en unik form for aktiv meditation eller mindfulness-øvelse at lave yoga, fordi du tænker på, hvad du gør med din krop, som er til stede her og nu, så du er mindful, når du laver yoga. Og jeg synes, at det er meget positivt, og det er en rigtig god måde at finde tilbage til sig selv, og det har hjulpet mig, og jeg bruger det aktivt i min hverdag. Til at køre den. Men det er jo fantastisk. Altså Tine, jeg vil sige tusind tak, fordi vi må komme her i dit studie. Det var en fornøjelse, og til andre, der kan jeg sige, at det var rimelig hårdt, men det var en kæmpe fornøjelse at være med her i dag. Og så håber jeg, at I fik noget inspiration til at lave yoga hjemme i stuerne, så I kan få lidt mere energi til at give den endnu mere gas ude i forretningslivet, forhåbentlig. Så Tine, tak fordi at du var med, og det var en kanon oplevelse. Det var så let. Det er godt. Du klarede det rigtig godt. Vi ses næste gang. Namaste.